Jamen. Ja, du skal den. Velkommen til Kreativ Version, hvor vi har endnu en samtale i det her sindssyge lokale. Vi har endnu en gæst med, hvor vi skal have en fucking fed samtale, en inspirerende samtale, hvor du forhåbentlig får noget mere ud af det end bare en samtale. Så velkommen til, Mads. Tak for det. Tak fordi du gad at være med. Det Tak, var lidt længe undervejs, men vi fik det endelig gjort. Ja. Ja. Hvad synes du om setupet, det hele? Jeg synes, det ser fantastisk ud. Det må jeg sige. Ja. Ja, det er Jamen, vi skulle lave noget stilet til dig jo. Du er lige spillet på Distortion, lige droppet. Ja, en lille feature-optræden. En lille feature-optræden? Ja, 2 faktisk? Ja, 2. Hvordan var det? Det var hyggeligt. Det er altid fedt, synes jeg. Jeg begyndte at spille lidt flere af de der feature-optrædener. Det er ret sjovt. Ja. Det er meget fedt, det der overraskelsesmoment, der er i det, du ved. Når en anden artist spiller, og folk ved ikke ligesom, hvem der kommer ud, ikke? Ja, altså hvem der står bag scenen og venter på at komme ud. Ja. Der er altid noget fedt i at komme ud på andres shows. Mm. Det der. Det var jo både til Kundo og til Noah Carter, ikke? Jo, præcis. Ja. Jo, især med Kundo er det fedt, fordi at nummeret ikke er ude, så folk ved ikke, at vi har eller måske ved folk godt, at vi har nogle sange sammen, men folk har ikke hørt sangen, så sådan der, de regnede ikke med, at jeg ville komme ud på hans sæt i hvert fald, ikke? I poster stories på det, så du ved, jeg regner med folk, de ser det i hvert fald, men jeg men du ved, folk regner måske mere med Livsnyder med Noah Carter, ikke? Fordi det er en sang, der ligesom er på hans album. Den er oplagt også, ja. Men det var fucking fedt, jeg var der selv i hvert fald. Nu har jeg været til en del af dine koncerter. Jeg tror faktisk, jeg var til en af de første, det var det ikke Idealbar? Eller det var en af de måske første store? Jo, det var en af de første headliner-koncerter, jo. Ja. Det var det. Jeg tror, min allerførste var i Holstebro et eller andet sted. Sindssygt. Ja, en siddende koncert under corona faktisk. En siddende koncert? Ja. Shit. Ja, det var sygt. Også fordi jeg havde måske udgivet 1-2 sange, ikke? Mm. Og så kommer man over til Holstebro, folk ved slet ikke, hvem man er og sådan noget. Og så er det bare sådan siddende publikum, du ved, med, altså der var folk i alle aldre og sådan noget. Ja. Så det var virkelig... Men hvordan var det under coronaen at spille der? Det ved jeg ikke, man. Det var lærerigt, lad mig sige det sådan. Mm. Ja, fordi også bare, jeg havde aldrig spillet før, jeg vidste ikke, hvordan sådan der, min krop ville reagere på at stå på en scene og få, du ved, have de der øjne på en, der havde aldrig prøvet før. Ja. Så det var en skør følelse. Hvad var det, du havde udgivet? Skæbnen og Topfart? Jeg kan ikke huske præcis, hvad jeg havde udgivet der, men jeg tror, det var Skæbnen, Forbandet. Skæbnen var nummer 1 i hvert fald. Skæbnen, Forbandet og Topfart, tror jeg, men jeg kan ikke huske, om jeg havde udgivet EP'en der. Ja. Det tror jeg ikke, jeg havde. Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde udgivet 3 singler, tror jeg, da jeg spillede den koncert der. Men prøv at tage tilbage til Skæbnen, det var jo din første sang faktisk, der kom på Spotify. Ja, det var det. Det var i, 2020, tror jeg? Ja. Jeg tror, det var september. Ja. Det er september 2020. Det føles som rigtig lang tid siden. Ja. Det må jeg sige. Det er jo snart 4 år siden. Ja, men det føles som endnu længere tid siden. Ja. Jeg føler, det har jo taget meget fart siden der og sådan noget, ikke? Mm. Men jeg tænker stadig tilbage på da vi lavede den sang og sådan der, du ved. Det var der, jeg tror, det var da vi lavede det track, at jeg fandt sådan der min lydagtig eller sådan, du ved. Mm. Jeg havde ikke rappet så meget inden det. Ja. Havde mere sådan der sunget og sådan noget, ikke? Mm. Og lavet mere sådan, bevæget mig i sådan autotune-lyd og sådan noget. Ja. Hvilket der også er på Skæbnen, men der har jeg de der rap-vers uden autotune, hvor det er helt sådan der sårbart, eller hvad man siger. Så jeg tror, det var meget sådan efter den sang, jeg var sådan, okay, det er måske det her, måske har jeg fat i noget her, eller sådan noget, ikke? Var du nervøs for udgivelsen? Hvordan var det hele processen? Nej, jeg var ikke så nervøs faktisk. Jeg har aldrig været så nervøs for at udgive musik på den måde. Men altså, man er jo altid lidt spændt på at se, hvordan folk vil tage imod ens musik og sådan noget. Altså, du siger for eksempel det her med lyd. Altså, det var der, hvor du sådan nogenlunde fandt din lyd, ikke? Ja, jeg tror, det var der omkring, ja. Ja, hvordan kom du hele vejen dertil? Var det... Ja, det tog lang tid for mig at finde ud af, hvad for noget musik jeg vil lave. Mm. Og sådan har brugt adskillige timer i min kælder på at lave alle mulige mærkelige ting. Og lave altså musikmæssigt, ikke? Lave alle mulige mærkelige sange, som sådan bare for at sådan prøve at se, hvor var det hvad var min bag, eller sådan, hvor var det min stemme lød fedt, og hvad var det jeg var god til, du ved, inden for musik, eller hvad var det jeg gerne ville udtrykke, eller sådan, du ved, ikke? Ja. Og hvad var det jeg gerne ville sådan have, at folk skulle, hvordan var det altså fordi når man lægger musik ud, så er det også sådan, det du lægger ud, det er jo ikke
det er jo ikke bare en sang, du ved, det er ligesom, det er den måde, folk kommer til at se dig på. Du ved, folk kommer til at tænke, han er sådan her, som han er i den her sang, ikke? Facts. Så sådan, det var også, ja, der ligger mange overvejelser bag, føler jeg. Ja, også, altså du siger jo for eksempel, det var der, hvor altså, du havde eksperimenteret med autotune og sådan nogle ting, ikke? Ja. Nu husker jeg jo helt tilbage, med vores sådan der kollektivagtige, hvor jeg var den eneste, der ikke lavede musik, men I alle sammen lavede musik. Ja, det var før jeg havde Mashu, jeg havde slet ikke. Jeg tror ikke engang, du havde et kunstnernavn. Nej, det havde jeg ikke rigtigt. Ja, men der var det nemlig også en helt anden lyd, end den du har i dag. Ja, 100%. Det var meget amerikansk inspireret i starten. Meget. Ja. Og jeg kan huske, jeg tror nok, du er 2 år ældre end mig. Jeg gik i sådan noget 8. klasse eller et eller andet, ikke? Ja. Og du gik i 10. tror jeg nok. Ja, jeg tror, Ja, 10. klasse, ikke? Ja. Du ved, og der begyndte vi bare sådan der, alle sammen bare studie. Det var bare den ting, man lavede, ikke? Det er rigtigt, det var sindssygt. Jeg kan stadig huske første gang, jeg var i studiet også. Ja. Altså første gang, jeg var i et rigtigt studie, ikke? Fordi det starter jo tit med, eller det gjorde det i hvert fald for mig, at det var en ven, der havde et hjemmestudie, ikke? Eller havde en hjemmestudie, en computer med Logic på, eller med, jeg tror det var FL. Ja, FL Studios. Ja, og sådan, du ved, det gik jo lang tid før, at jeg havde lavet mange sange, før jeg kom i et rigtigt studie. Altså et musikstudie, et professionelt studie, ikke? Ja, jeg kan stadig huske første gang, jeg var ude i Disco X. Ja, på Nørrebro. De der studier derude. Det var sindssygt, det var en helt sindssyg oplevelse. Ja. Også bare fordi, jeg kan huske, der var sådan nogle premix vokaler, så man kunne sådan der, du ved, lige pludselig var det et ordentligt mix, der var på min stemme, så var det helt anderledes at høre sådan sin vokal gennem et sådan professionelt studie, end der er jo stor forskel på det, og så sådan der, det jeg kom fra før det, ikke, som var meget hjemmelavet, ikke? Der var også meget type beats. Ja, det var meget YouTube beats, og intet ondt imod det. Nej, men det er sindssygt. Det er sindssygt. Nogle gange, altså jeg bliver stadig meget inspireret af YouTube beats også, fordi der er masser af ting at hente os. Og der er sindssygt mange YouTube producer, der er virkelig dygtige, altså sådan der, og sådan sagtens kunne have en kæmpe karriere, altså man skal ikke undervurdere YouTube beats, det skal man ikke. Nej, men jeg tror også bare, det er en fed måde sådan der, at komme ind på det, du ved, altså det er meget nemt, fordi det er lige til, du går bare på YouTube, og så søger du. Ja, du ved for eksempel, du er kæmpe 50-fan, du ved, søger sikkert bare 50 Cent type beats, og så kommer der noget op. Og det var også det, vi gjorde dengang, det var jo sådan meget for at finde sin lyd, altså blive nødt til at lave alt muligt forskelligt, og når man ikke kender nogen, der lige kan producere alt slags musik, så er det meget nemt bare lige at gå ind på YouTube, finde nogle gratis YouTube beats. Ikke engang udgive det, bare lave det. Bare for at se, hvad det kan blive til. Altså, sådan der. Jeg ved ikke, hvor mange sange jeg har lavet gennem tiderne, men jeg har i hvert fald lavet rigtig mange dårlige sange også, ikke? Som for at finde hen til det, jeg laver i dag, eller hvad man siger. Men altså, du har også været i gang i 10 år, altså. Er det 10 år eller noget? Er det ikke fucking... Jo, det er 10 år, men det er over 10 år, tror jeg. Ja. Jeg tror, jeg lavede min allerførste sang sådan i 2013 eller 14. Så ja, det må være sådan der. Lidt over 10 år. Men det gik jo hurtigt fra for eksempel, du har udgivet Skæbnen, der tror jeg nok, som vi lige snakker om, der var det jo Skæbnen, Forblændet og Topfart. Forbandet, ja. Ja, Forbandet. Ja. Og så ved jeg ikke, om der kom en fjerde, eller der kom en Nylonhjerter på det tidspunkt. Jeg tror, at Skæbnen, Forbandet, Topfart, og så kom Lyserød. Ja, og så kom det var Lyserød, føler jeg, det var der. Og så kom EP'en, hvor Lyserød var på, ikke? Ja, det var 100% Lyserød. Lyserød, der skete der ting. Det var der vi virkelig sådan der... Ja. Jeg virkelig følte, okay, nu er der folk, der gider at høre det, ikke? Det føler jeg også. Men jeg synes i hvert fald, der hvor jeg sådan mest begyndte at lytte, det var Nylonhjerter. Altså Nylonhjerter for mig, det var det sygeste. Og jeg tror faktisk stadig, nu er det lige udgivet, når man taler om solen, og vi ses, der kom ud sidste år, det var også sindssygt. Men jeg tror Nylonhjerter, det er noget helt anderledes rap. Ja, men jeg forstår godt, det er meget rappet på en eller anden måde, på rigtig mange punkter. Ikke? Det synes jeg i hvert fald personligt selv er noget af det fedeste. Ja. Men kan du fortælle om den proces med, sådan der, du startede bare med at lave sange, til lige pludselig, okay, nu har du faktisk en EP, du skal lave, og et lidt større projekt? Ja, jeg tror altid sådan, altså nu lavede jeg Venteværelset, og så lavede jeg Nylonhjerter med Bjørn bagefter, ikke? Ja. Men jeg tror altid, at det var planen sådan for mig, at du ved, at lave længere projekter. Og jeg har altid følt mig sådan som en værkartist. Ja. Altså jeg føler, at der er folk, der laver singler, og så er der folk, der laver værker, ikke? Og sådan, du ved, ikke at man ikke kan gøre begge ting, fordi det gør de fleste jo, men du ved sådan der, jeg føler virkelig, at jeg er en værkartist, og det er det, jeg godt kan lide at lave, det er de der længere projekter med måske et koncept eller en rød tråd, eller hvor det sådan, hvor det ikke bare er en single, der skal stå alene, eller sådan, du ved.
det er klart, det jeg føler min forsager. Eller hvad man siger. Og du lavede du ikke også det grafiske på det tidspunkt stadig? Jo, jeg lavede lidt grafisk og sådan nogle ting, ja. Så du lavede ikke engang bare musik, men du lavede også det grafiske på det? Ja, lidt. Og jeg mixede også selv vokaler og sådan noget før i tiden. Syg. Ja. Og sådan der. Jeg har aldrig lavet beats sådan rigtigt. Jeg har lavet måske 2-3 beats i mit liv. Aldrig noget, der har, du ved, jeg har aldrig følt, det var min ting, men sådan der. Men jeg har altid nyt at være en del af processen på forskellige måder. Altså sådan der, at det ikke bare er, du ved, skriver en tekst og så indspiller den. At jeg også kan godt lide at være med ind over det kreative, også i forhold til videoer og billeder og i forhold til mixing og sådan nogle ting. Ja. Det er sådan, det går jeg meget op i, at det hele er sådan mig eller sådan. Ja. Men hvem har lært dig alle de der ting? Altså nu ved jeg, du har jo to brødre, som har inspireret dig meget i forhold til hiphop og... Jo, 100%. Jeg har bare altid været meget kreativ, tror jeg, og elskede sådan der, du var tegne, da jeg var lille, og sådan nogle ting. Generelt sådan noget beatbox eller sådan noget, sådan nogle ting. Sådan, jeg har altid godt kunne lide de der ting, sådan, sådan kreative, små finurligheder i hverdagen. Eller sådan noget. Lyttede du meget til battle raps og sådan noget? Ja, jeg kunne godt lide sådan noget. Altså, det var måske, da jeg var helt lille, ikke? Mine storebrødre, mine fætter og sådan noget, så meget MC Fight Night og sådan nogle ting der, ikke? Maya Man og sådan noget. Jeg tror bare sådan, du ved, hiphop, det har altid været en del af mit liv, eller sådan, du ved, min far hørte rigtig meget hiphop derhjemme, og hørte meget R&B, og jeg tror, det var meget anderledes, fordi når jeg kom hjemme hos mine venners forældre, så var det Kim Larsen og sådan noget. Vi har aldrig hørt Kim Larsen derhjemme. Altså, jeg kan ikke huske et minde, hvor vi hørte Kim Larsen. Nej. Så skulle det være til en eller anden fødselsdag eller et eller andet, ikke? Men sådan derhjemme, der blev kun spillet R&B, soul, hiphop og sådan der, en gang imellem lidt rock og sådan noget, men sådan der, men aldrig danstop eller sådan. Nej. Sådan noget der. Faktisk ikke så meget dansk musik generelt. Nej. Men hvordan blev du for eksempel inspireret? Ja, musikalsk, det var den ene ting, men det med at springe ud i, for eksempel, ikke nok med, at du laver musik, for eksempel, så også det grafiske, eller bare det med at eksperimentere? Men jeg har bare altid synes, også bare sådan, når jeg selv lytter til artister, eller sådan, du ved ikke, så jeg elsker det der med, at man kan se sådan der, artisten hele vejen rundt. Du kan se, du ved, Tyler, the Creator, eller noget. Ja, han er sindssygt. Han er jo artist, men du ved, det er jo ikke kun hans ting, han laver. Han er også iværksætter og har sit eget brand, og han er fuld laver alt muligt, du ved, han har lavet tv-serier og du ved, alt muligt ting, ikke? Eller Travis Scott eller sådan noget, hvor det er sådan der, deres brand, det er ikke bare musikken, det er sådan der hele pakken-agtigt, ikke? Men har du ikke været bange for at springe ud i det? Nej, ikke rigtigt. Jeg tror bare, det føles naturligt for mig, sådan der, du ved. Så der har ikke været nogen momenter, eller sådan, hvor du har haft lidt sus, eller lidt sådan, okay shit, er det nu, du ved, folk ved, du kan finde ud af at lave musik. Ja, men jeg tror mest på live-siden, tror jeg, at det har været det der, hvor jeg har haft sus og sådan noget. Fordi at jeg har aldrig følt mig, jeg har aldrig været sådan en udadvendt type, føler jeg på den måde. Altså, nogen vil måske være uenige i det, men jeg har aldrig følt mig sådan der, sådan, jeg har ikke følt til at stå på en scene, tror jeg. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår godt, hvad du mener. Det kan godt, altså jeg føler, at jeg er blevet ret god til det nu og sådan noget, og du ved, det er noget, jeg øver mig på, fordi det er en kæmpe del af musikbranchen i Danmark, ikke? Du har også haft meget selvtillid. Altså, jeg føler altid, du på en eller anden måde, eller det har du i hvert fald vist, du er altid god til at vise, at du har selvtillid. Nu ved jeg ikke, om du er sikker. Ja, 100%, men jeg tror også bare, at jeg har altid haft sådan en konkurrencegen med alt det, jeg har lavet, og sådan, jeg har altid følt sådan der, jeg har altid taget det meget bogstaveligt, det der med at tro på sig selv. Sådan der meget, meget bogstaveligt, der, sådan der, hvis du ikke tror på dig selv, så er der heller ikke nogen andre, der gør det. Ja. Altså, sådan der, du ved. Så jeg har altid været sådan meget selvsikker, tror jeg, i det, jeg har lavet. Også da jeg ikke var god til det, jeg lavede. Altså også i starten, da jeg lavede musik, så følte jeg stadig, at jeg var den bedste, selvom jeg ikke var. Altså, sådan der, tror jeg. Det er meget hiphop og følelse nu. Det er det måske, men det, jeg ved det ikke, det er også bare det der konkurrencegen i mig, tror jeg, der er sådan... Eller hvis jeg måske ikke følte, at jeg var den bedste, så ville jeg gerne være det i hvert fald, ikke? Og sådan... Ja, det tror jeg bare altid har været i mig, sådan det der med... Selvfølgelig har man også været nervøs og sådan for nogle ting og sådan noget, men mest på live-siden, 100%. Altså det er mest der, hvor jeg har tænkt sådan, sådan... Hvis jeg vil være musiker, så skal jeg spille live-shows og sådan. Jeg ved ikke, om det er mig-agtigt. Det tog måske først sådan... måske 10 shows eller sådan noget, før jeg følte sådan... Okay, jeg kan faktisk godt det her. Jeg finder ud af det her også, du ved. Men det var virkelig... Live var virkelig sådan der... en grænse for mig at overskride. Hvad gjorde du for at blive bedre til det? Altså helt ærligt, jeg tror det er ligesom alle mulige andre ting, sådan der,
øvelse gør mester. Og nu snakker jeg ikke øvelse at stå foran spejlet og rap, forstår du? For det er ikke det samme. Nej. Der er kæmpe forskel på at stå i et øvelokal og rap foran nogle af dine venner, end at sådan der stå på en scene og have øjenkontakt med publikum og sådan der styre et publikum. Altså det er sådan, det er en helt anden ting. Sådan her. Hvad gjorde du for eksempel Røs? Du spillede på Roskilde sidste år. Der snakkede vi om, der var 25-30.000 mennesker. Ja, jeg ved ikke, det omkring. Det var helt sindssygt. Jo. Hvordan forbereder man sig til sådan Men der havde jeg heldigvis sådan, der havde jeg spillet en stor håndfuld shows, ikke? Måske, jeg ved ikke, hvor mange shows jeg havde spillet, men jeg spillede en del shows, og der var jeg sådan der blevet selvsikker, tror jeg, i det jeg stod på scenen, tror jeg, og sådan, og havde ligesom lært i hvert fald at deal med følelsen af at være nervøs eller sådan for et show, ikke? Så sådan, jeg tror lige der var jeg nervøs, fordi det er et kæmpe show, og jeg er meget spændt, men tit er jeg ikke så nervøs for altså sådan, hvis jeg er nervøs eller er spændt, så tror jeg det mest for sådan, hvis jeg glemmer noget, eller sådan, hvis du ved, jeg ikke leverer godt nok selv. Og jeg tror på, at hvis man øver sig nok, og man hvis man kan sine ting, så laver man ikke fejl jo. Hvis man bare øver det nok, så laver man ikke fejl jo. Så skal det være et andet sted, at strømmen går, eller du ved, at der sker noget i publikum, eller du ved, at det er noget, der ikke ligger i mine hænder, ikke? Nej, 100. Så jeg sørger altid for, med sådan nogle, især med de der store shows, at jeg har styr på mine ting. Og så hvis der sker noget, så er det 100. Ude af mine hænder. 100. Fordi at, sådan, du ved, og selvfølgelig kan der ske en gang imellem, man glemmer en sætning, man glemmer et vers. Jeg har også prøvet at glemme det helt vers, du ved. Det er også super noget, men det kan ske for alle, tror jeg. Altså sådan der, lige meget, hvor meget man øver, så det handler bare om at sådan der, virkelig øve sine ting. Men det er også sådan, jeg føler også, altså der er for eksempel mange mennesker, der laver fede ting, men de er bange for at springe ud i det, fordi de måske er bange for, hvad andre tænker. Og det er jo en følelse, personligt så har jeg selv haft den, ikke så meget med det her, men du ved bare sådan generelt, altså, og det er jo ikke bare, det er jo ikke nødvendigvis kun inden for det kunstneriske, men også skal bare. Heller ikke, altså når jeg siger sådan, at jeg ikke har været nervøs, så tror jeg også bare, det er måske også bare fordi jeg glemmer, at jeg også havde en følelse af, at du ved, inden man udgav, det er jo sådan, du giver noget af dig, som du ved, på en anden måde, end at lægge et billede på Instagram. Du siger nogle ting på de her sange, og det forsvinder ikke, altså sådan der. Medmindre du fjerner sangen fra Spotify, men det forsvinder ikke. Det er ord, der kommer til at sådan der. Og det er, som jeg sagde tidligere også, at det der med sådan, man skal ikke undervurdere, jeg tror ikke, jeg tænkte så meget over det i starten, men man skal ikke undervurdere, at sådan, folk ser dig virkelig for det, du siger i dine sange. Præcis. Altså sådan der, det kan godt være, når man laver sangen, at det bare er en sådan der, det er jo bare en vibe, man står bare, skriver bare lige nogle tekster, ligger det bare. Men det bliver en person. Men det bliver ens person, så man skal sådan, det er noget, jeg har virkelig begyndt at tænke over senere hen, at sådan der, tænke meget over, hvad jeg siger, og hvad jeg har lyst til at stå for, og hvad jeg har lyst til sådan der, hvad skal være mine, sådan, hvad skal folk tænke på, når de hører min musik? Hvordan balancerer du det? Fordi du har for eksempel på det nye album, der har du Øjenåbner og Grim Verden, som det er i hvert fald nogle sange, hvor du snakker om nogle. Det er i hvert fald ærligt. Det er i hvert fald meget ærligt, og du snakker ikke om politiske ting, men du snakker om at være født i Danmark og sådan nogle ting. Ja, jeg tror for mig, at det er i hvert fald gået op for mig, det der med sådan, at det er vigtigt at være ærlig for det første, selvfølgelig i sin sange, og jo mere ærlig man er, jo mere føler lytterne også, de får, tror jeg, når de lytter til musikken. Men sådan, jeg tror bare for mig handler det om at være mere ærlig over for mig selv. Du ved, og ikke sådan overdrive for meget, men vi jo altid overdrive lidt i sangen, og du ved, men det er jo Overdriver du i sangen også, eller? Ja, men altså, det er jo nogle, man skal jo tænke på musik, det er jo det underholdning. Det er noget, folk skal lytte til og prøve at gøre det så lidt som muligt, selvfølgelig. Men du ved, altså sådan, nogle gange så skriver man også nogle ting, bare fordi, at det lyder fedt. Altså sådan der, ikke? Hvor det er jo ikke fordi, at hvis jeg laver en ked af det sang, så er det fordi, jeg har været super ked af det den dag. Nødvendigvis. Det kan det godt være nogle gange, at jeg har, du ved, været ked af det, og så går jeg i studiet, og så får jeg det ud på den måde, ikke? Men der er også nogle gange, hvor jeg laver en ked af det sang, selvom jeg er virkelig glad, du ved. Fordi at det er den vibe, jeg lige er i, eller sådan, det er det. Og jeg hører et beat, der lyder af noget sådan melankoli, eller sådan, sådan et sad beat, du ved. Ja. Og så får man lyst til at skrive i den vibe, selvom man måske ikke engang er det, man føler lige nu, eller sådan, du ved. Men hvordan balancerer du den der proces med, altså, den offentlige persona og den private masse? Det ved jeg ikke engang. Altså, fordi nu ved jeg, at der er tit for eksempel, hvis du gerne vil hjem, fordi du for eksempel vil spille FIFA.
Forstår hvad jeg mener? Og det er sådan... Nej, men det er jo en seriøs ting, fordi du ved, der er jo mange, der måske tænker, at rapper Mads, han er hele tiden ude, og du ved, aktiv og alt muligt. Ja, jeg kan også huske, forleden dag, for en måned siden, så mødte jeg en eller anden i bussen, der vidste kendte min musik. Og så var han sådan, bro, og jeg havde lige spillet et eller andet show. Jeg ved ikke, om det var et eller andet. Jeg havde lige spillet et eller andet show, og så mødte jeg en, der var til koncerten i bussen, og så var han sådan, bro, hvad laver du i bussen? Så var jeg sådan, jeg skal bare hjem-agtigt, du ved, sådan, jeg skal ikke... Så var han sådan, hvorfor er der ikke nogen, der kører der, eller sådan, du ved, bare sådan, for sådan er det jo heller ikke jo, altså det er jo også bare sådan, bare fordi man laver rapmusik, eller man laver sådan, du ved, så er man jo stadig almindelig person, sådan, du ved, det er ikke sådan, så på den måde, så sådan, det er svært at håndtere det der med sådan, og hele tiden at være Mads, der rapper-agtigt. Hvordan håndterer du det? Jamen det ved jeg ikke rigtigt, sådan, du ved, det er jo en balance ting, men nogle gange så glemmer jeg det også, du ved, så er jeg ude og på strøget med min mor eller et eller andet, og så kommer der en eller anden op og vil have et billede eller sådan noget, hvor det bare er sådan, nå ja, sådan, nogen ved, hvem jeg er-agtigt, sådan, det er sådan en, det er stadig en ny ting for mig, eller sådan, du ved, det er stadig det er meget nyt stadig det der med, du ved, at man kan gå rundt i Danmark, og så er der sådan der folk, der tror, de kender mig måske, du ved. Fordi de Synes du, det har ændret dig? Synes du, det har ændret dig? Ja, 100%. 100%. Jeg tror, det er svært ikke at ændre sig. Jeg ved ikke, om det kun har ændret sig til det dårlige, eller sådan, du ved, eller det gode, eller sådan. Jeg tror, der er mange aspekter i det. Men ja, 100%. Altså sådan, det gør jo noget ved en, de der ting. Altså sådan der, du ved. Og jeg håber, at jeg sådan stadig kan blive ved med at holde fast i den masse, der ikke laver musik. Fordi det er sådan, du ved, det er jo stadig, altså frem for alt er jeg jo stadig bare Mads, der ikke laver musik. Det er også svært, når jeg hedder det samme, forstår du? Men ja. Jeg ved det ikke. Du, for eksempel så skriver du om følelsesmæssig afstand i din musik. Det gør du faktisk flere gange. Det er et gennemgående tema. Føler du, der er nogen, der har taget følelsesmæssig afstand fra dig? Altså, er der nogen, der måske har sagt, at eller du kan mærke, at den her person gider ikke at være sammen med mig længere, fordi jeg er blevet en Jeg kan i hvert fald godt mærke, at sådan, du ved, der er folk, der har sagt til mig, at jeg ændrer mig, for eksempel. Eller sådan, du ved, sådan nogle ting. Og det er jo sådan... Hvordan påvirker det dig? Jamen, det er jo sådan en mærkelig følelse, fordi at jeg tror ikke, man selv lægger mærke til det, mens det sker. Men når jeg kigger tilbage på mig nu, inden jeg lavede musik, kan jeg jo godt se, at jeg ikke er den samme person. Men i bund og grund tror jeg, at jeg er gladere nu end før, ikke? Så på den måde har det jo ændret mig positivt. Men jeg tror også, det har helt sikkert også gjort nogle negative ting ved mig. Altså, du ved, sådan der. For det er ikke, jeg tror ikke, det er sådan... Jeg tror ikke, det er meningen, at der er nogen, der skal få sådan opmærksomhed på den måde, som man gør, når man laver musik. Eller sådan. Nej. Det er en skør ting i princippet. Ja. Hvordan håndterer du det så bedst? Altså lad os sige, hvis der skete noget. Jamen jeg ved ikke, det handler jo meget om, for eksempel som du siger, så er jeg til et show, og så tager jeg hjem for at spille FIFA eller andet, forstår du? Så det er nogle gange også bare sådan, nogle gange så har man også fået for meget, hvis man har været sådan, hvis man nu har spillet hele weekenden. Så har jeg også nogle gange bare brug for, du ved, være derhjemme med min familie, eller du ved, sådan hygge med min bror, eller du ved, eller se, det handler jo rigtig meget for mig også om at se nogle mennesker, og holde fast i de venner, der ikke laver musik. Altså det er sindssygt vigtigt for mig, fordi jeg sådan der, og ikke har noget med musikbranchen at gøre, fordi at man kan hurtigt ryge ned i den der sovs, hvor hele ens verden er musik, og alt man tænker på er musikrelateret, eller og jeg skal også huske at poste det her, og jeg skal også huske at annoncere den her koncert, jeg skal også tænke på, hvad skal min næste single være, hvad skal mit album hedde, du ved, der er hele tiden de der ting, man sådan, du ved, jeg hørte en gammel sang forleden, med noget musik, min far viste mig, nogen der hedder Olesen og Olesen, sådan noget helt gammelt. Det findes ikke engang på Spotify, sådan noget helt gammel musik, ikke? Hvor der er en, hvor forsangerne siger, problemet med poesi er, at man aldrig har fri. Og du ved, det følte jeg bare sådan der, den ramte mig, fordi ja, sådan der, kreativitet. Fordi det der med sådan, når du skriver tekster og sådan noget, min hjerne tænker hele tiden i tekster, og hele tiden i sådan, jeg kan ikke engang se en film, uden jeg tænker på, det kunne være fedt at sige en sang, eller du ved, sådan nogle ting, ikke? Så jeg tror bare, det er vigtigt at sådan holde fast i, de værdier, man havde, inden man lavede musik, og sådan de venner, man havde, inden man lavede musik, fordi at jeg har tit brug for en pause fra den her verden, eller sådan, du ved, som jeg lever i konstant, eller sådan, du ved. Og det er fucking svært at skelne mellem M-A-S og Mads. Mads med D. Ja, det er sindssygt svært
og sådan finde rundt i nogle gange, og sådan, ja. Hvis du, vil du ønske, at du vil kunne lave din musik, uden at få noget offentlig anerkendelse? Ja, men det tror jeg rigtig. For der er mange, der ikke har det sådan. Det siger alle rapper jo, sådan det der med, jeg vil ikke være rig, eller jeg vil være kendt, jeg vil bare være rig, eller sådan noget. Ja, præcis det. Et eller andet sådan noget der. Men der er nogen, jeg tror helt oprigtigt, der er nogen, som godt kan lide den offentlige del af det. Det tror jeg også. Og nogle gange kan jeg jo også godt lide det. Det er jo rart i princippet, altså det er jo rart at få anerkendelse for det, man laver på den måde. Men nogle gange vil jeg også synes, det var lidt mere ligesom, du ved, at være forfatter eller et eller andet. Ja. Hvor for der er det en anden type anerkendelse. Det er det lidt, ikke? Altså, du ved, de kan godt gå på gaden, de fleste, eller, måske ikke de allerstørste, men du ved, forstå mig ret sådan der, de kan godt sådan gå på gaden og sådan nogle ting, ja. Og, sådan, og dem, der kommer hen og det er jo også fucking fedt, når folk kommer hen og du ved, vil have et billede eller sådan noget. Jeg er altid frisk på sådan nogle ting. Jeg siger altid ja, selvfølgelig, du ved, fordi at det er kærlighed i sidste ende. Men sådan der, altså, for mig handler det meget om musikken, du ved, jeg elsker at lave musik. Du ved, det jeg allerbedst kan lide ved musik, du ved, musikbranchen og alt det, det er bare at lave musikken. Det er ikke engang at udgive det, det er ikke engang at spille eller sådan, det er bare selve processen i, man sidder i studiet med min producer, eller du ved, en producer, altså. Bare det der med sådan, bare selve lave et track, og være sådan, kunne tage hjem, høre det i høretelefoner, og være sådan, shit, jeg har lavet det her. Det har altid været sådan, jeg tror også, hvis vi sådan tager tilbage til de der kreative ting og sådan noget, det har altid været det, jeg sådan, det der med at lave noget, sådan, det har jeg lavet, eller sådan, du ved. Lavet en tegning, eller du ved. Jeg malede også, der var lige lavet sådan noget graffiti og sådan noget. Ikke på væg og sådan noget, selvfølgelig, men på papir, ikke? Og altid bare det der med sådan, det er mig, der har gjort det her, ikke? Det kan jeg godt lide. Den der følelse, eller sådan, at man skaber et eller andet. Sindssygt. Men for eksempel så snakker du om, at, altså især det med offentlige personer og den private person, ikke? Men lytter du stadig egentlig til din egen musik? Altså sådan, går du nogle gange og lytter til din egen musik? Ja, 100. Også efter det er udgivet? Nej. Aldrig Jamen, det er der, hvor jeg hører, det stopper. Efter aldrig, det er udgivet. Det er rigtigt. Hvorfor? Jeg ved det ikke, men jeg tror, det er det der, den der følelse af, sådan, der er ikke nogen, der har hørt det her endnu, eller sådan, du ved, sådan, nu går jeg, du ved, bare sådan, det er bare sådan, som om, at du ved, der er jo en lang proces, fra at man laver et track, til det kommer ud. Der er en sindssygt lang proces. Jeg tror ikke, det er alle, der ved det. Sådan der, folk er tit sådan der, og så ligger et eller andet story op af en eller anden demo, jeg sidder og laver, eller sådan, og så er folk sådan, udgiv den lige på fredag. Det fungerer det jo ikke. Altså, det kan man jo ikke gøre. Altså, man kan godt, men du ved, sådan fungerer det ikke. Fordi at man skal jo også, man skal ligesom lave en plan for, hvordan man udgiver sangen og alle de her ting. Og i al den tid har jeg jo gået og hørt den her demo rigtig meget. Måske har jeg lavet en musikvideo, hvor at vi har taget det samme klip 100 gange, hvor den her sang bare har kørt. Så man bliver også træt af sin egen sang. Man bliver sindssygt træt af sin egen sang. Sådan der. Men ja, som jeg selv sagde før, også med det der med, at man laver noget i studiet, så tager jeg hjem, hører det. Det gør jeg altid. Sådan der, det, hvis jeg har været i studiet, så hører jeg det næsten altid i AirPods, bare på vej hjem fra studiet. På cykel eller i bussen eller et eller andet. Sådan der, så sidder jeg bare og hører. Men det er ikke sådan, jeg sådan, på den måde sætter mig derhjemme og bare sådan, nu hører jeg bare min egen musik. Nej. Jeg kan jo virkelig godt lide at høre andres musik. Sådan der, altså mine venners musik og sådan noget. Det er noget af det bedste, synes jeg. Men meget sådan der, vores vennegruppe er meget sådan, sende ting til hinanden og sådan der. Lyt til, så har min ven lavet en ny sang, så har min anden ven lavet en ny sang, så hører man det og kommer med feedback og sådan noget. Ja. Jeg vil gerne lige tilbage til det der, du snakker meget om det med, at man skal være ærlig i sin musik, eller det der virker for dig i hvert fald, at være ærlig. Det er i hvert fald noget, jeg prøver på at være. Præcis. Du ved, fordi at, det, man skal ikke være ærlig. Altså, der er også mange, der laver, du er ærlig i hvert fald. Der er også mange, der laver musik, hvor det er mere en personer eller sådan, sådan nogle ting, ikke? Men jeg tror, at for mig, der er det sådan, jeg vil ikke sige, at det er sådan, min musik er sådan 100.000% bare mig. Der er jo også pyntet lidt på det og sådan nogle ting, men jeg prøver at være ærlig, og jeg føler, at jo mere ærlig jeg er, jo mere ægte lyder musikken også. Eller sådan. Men når man taler om solen, som vi lige snakker om i forhold til øjendråber og øjenåbner, og grim verden, der stiller du også nogle store spørgsmål, især øjenåbner, hvor du snakker om at være født i Danmark. Ja, øjenåbner, det er jo sådan, det var sådan en ting, hvor jeg var sådan, der sker alle mulige ting i verden nu, krig og alt muligt, jeg ikke har lyst til at komme ind på, men sådan, det var vigtigt for mig at lave et track, som
som var sådan en sang til mig selv. Sådan en reminder til mig selv om, at sådan, hvor heldig man er over at være født i Danmark, hvor der er fred og ro og en seng at sove i og alle de der ting, ikke? Og men, så nogle gange så skal man lige tænke over, sådan, hvor heldig man egentlig selv er. Altså, hvad er chancen for at blive født i Danmark? Hvor lille er den egentlig? Ja, for det snakker jeg nemlig med Kunde om i sidste episode. Der snakker vi meget om det der, og i slutningen så kom vi ind på, du ved, hvor vores forældre var fra og sådan nogle ting, og han snakker om lidt om sin, og du ved, og jeg snakker om. Men er det noget, du tænker over tit? Altså sådan, tænker du nogen, altså vildt over, hvor privilegeret jeg tror, det er i hvert fald vigtigt at tænke over det. Ja. Det er rigtig vigtigt, tror jeg. Altså sådan, fordi at sådan... Gør du det? Tænker du? Ja, det gør jeg. Det er, altså også bare for at humble mig selv, eller sådan, du ved, eller sådan en gang imellem, fordi sådan... Man kan hurtigt komme til at tænke sådan, hvorfor har jeg ikke en bil, eller sådan, hvorfor har jeg ikke den der sindssyge lejlighed, eller sådan noget. Men nogle gange skal man også bare være sindssygt glad for det, man har, altså sådan, du ved. Det skal man altid være. Altså, er du sindssyg, men hvis jeg kigger tilbage for 10 år siden, og sådan en lille Mads, der lavede musik hjemme hos min ven, og så mig nu, sådan der, så ville jeg også, du ved, være overdrevet glad over, hvor meget jeg har opnået. På samme måde føler jeg også bare, at man skal være glad for, man er født i Danmark, hvor det bare... Ja. Altså, der er så mange goder ved at være født i Danmark, og sådan, du ved, nogle gange skal man tænke på, at ens problemer, dem man tror, man har kæmpe problemer, og måske er der, du ved, er det ikke så vigtigt alligevel. Altså, du ved, måske er der nogen i verden, der har nogle større problemer end en selv, ikke? Det er meget det, der sang handler om. Og så er det bare sådan, det er en sang til mig selv, du ved, om sådan, husk nu, at du har det rigtig godt. Du ved. Ja, men jeg synes også, det er en fed ting. Jeg synes, det er godt lige at tænke over det. Jeg prøver i hvert fald selv at tænke over det. Jeg skriver meget sådan digte og sådan nogle ting, og det var også en af de sange, jeg tror, jeg sagde det til dig, som også fik mig til at skrive på et digt. Ja, 100. Jeg skriver også, du ved, jeg har også skrevet mange digte og sådan noget. Det er en, du ved, jeg havde også på venteværelset, der var der også jo et et venteværelse, der var det. Ja. Var det noget, du selv skrev, eller var det... Ja, det var faktisk et digt, du ved, det vi lavede den EP var meget sådan der, jeg vil gerne prøve at lave en eller anden, fordi der tit på projekter, så er der folk, der har sådan en interlude, eller du ved, et eller andet, nogen der snakker, eller et eller andet, ikke? Og så følte jeg bare, at det var sjovt at prøve at lave et digt, eller sådan, jeg ville bare prøve at se sådan, det var det første digt, jeg nogensinde skrev, jeg bare sådan, var det det? Ja, det var sådan, sygt. Nu prøver jeg at se, om jeg også kan, eller sådan, om jeg kan finde ud af det, du ved, og så satte jeg mig ned på kirkegården i Rødovre. Ja. Ja, og så sad jeg der på en bænk, det er sådan en hyggelig kirkegård. Altså var det aften, eller var det... Det var bare om dagen, sådan en solskinsdag, hvor jeg bare gik en tur. Ja. Du ved, det gør jeg nogle gange. Det gør jeg nogle gange, at jeg sådan der bare går en tur og skriver lidt tekst, eller hører nogle beats, eller et eller andet. Og jeg var i gang med den her EP, jeg vidste, jeg ville gerne lave et eller andet, hvor jeg snakkede, hvor det ikke var så rimfokuseret, hvor det var mere, og det var ikke, altså det var bare nogle ord, jeg havde lyst til at skrive-agtigt. Og så satte jeg mig ind på den her kirkegård. Jeg ved ikke lige, hvorfor det blev der, men der var et godt spot i solen. Og så skrev jeg bare lige, hvad der faldt mig ind. Ja. Og så blev det til det track, der hedder Venteværelset, som er et digt. Og så senere hen, så indspillede jeg det, og så fik jeg en producer til at lægge musik under og sådan noget. Sindssygt. Ja. Du snakker jo også om, for eksempel, at du bliver meget inspireret af, altså, eller nu ved jeg, at du bliver meget inspireret af film, men det nævner du også selv. Ja. Ser du mange film? Jeg har set mange film, ja. Det gør jeg. Ja, jeg kan godt lide film. Sådan der, ja, jeg tror også bare, det er sådan kunst og sådan noget. Det siger mig meget, eller sådan, du ved. Ja. Og sådan, og sådan nogle kunstneriske film og sådan noget. Jeg kan bare godt lide alle mulige former at udtrykke sig på, og jeg bliver inspireret af mange andre ting end selve musik, eller sådan, du ved. Jeg kan blive inspireret af alle mulige ting. Hvad er din yndlingsfilm? Er det den med Jordan Peele? Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, hvad min yndlingsfilm er, mand. Get Out, den er god, Jordan Peele, men jeg ved det ikke, mand. Jeg ved det ikke. Jeg kan også rigtig godt lide Christopher Nolan. Jeg føler bare sådan, hvis man, du ved, han er måske min yndlings, sådan der instruktør, hvis man bare sådan, man kan bare sætte sig og se alle hans film, og så er de gode-agtige. Sådan, det føler jeg ret sådan, jeg har bare lyst til at se alt, hvad han har lavet. Ja. Jamen, det er sindssygt. Der er jo også, det er fedt. Jeg synes også selv, film er fed. Altså, jeg kan godt lide science fiction, fordi det sætter min hjerne i gang. Ja. Altså, når jeg ser en eller anden science fiction film omkring et eller andet, jeg er kæmpe Dune-fan. Jeg har læst bøgerne og lyttet til bøgerne og alt muligt. Du har bare nørdet det. Men for mig, når jeg ser Dune eller et eller andet, så det
det er ikke bare filmen, det er mere det med, at det får mig til at tænke over noget mere. Jamen, når jeg ser sådan noget der, så tænker jeg bare, det er sindssygt, at der er en person, eller du ved, en gruppe af mennesker, eller whatever, der har siddet og fundet på det her. Der har fundet hele det her, fundet på hele det her univers. Det er fucking altså, hvordan kan det lade sig gøre sådan der? Det forstår jeg ikke. Du ved, det er jo idéer og sådan noget, men det er bare, det er sindssygt, synes jeg. Sådan nogle af ting, det synes jeg bare er hjertet. Ja. Jamen, det er også en øjenåbner, synes jeg. Ja, det må man sige. Jamen, det er det. Og sådan der, jeg tror bare, for mig, der bliver bare inspireret af sådan nogle ting, at det kan også bare være noget, jeg hører i radioen, eller noget, min mor siger, eller noget, min, du ved, sådan nogle ting. Jeg bliver ret inspireret af sådan der, mine forældres sprog. Gør du det? Ja, det må jeg sige. Altså bare sådan noget, i forhold til sådan gamle udtryk, de kommer over fra en anden tid end mig og sådan noget, så det er sådan, bare sådan nogle gamle udtryk og sådan noget, det synes jeg er ret spændende. Ja. Du ved, det der med sådan, et eller andet, ja, gammelt udtryk. Jeg kan godt lide at dykke ned i sådan det danske sprog og sådan, sådan nogle sjove ordsprog og sådan noget. Det synes jeg. Du har også mange metaforer med i din sang. Jeg tror, jeg talte på det nye, der havde du 9 metaforer med. Ja. 9 forskellige metaforer. Hvordan har du det med det? Altså, du leger bare med, du elsker jo bare at lege med. Jeg kan bare godt lide, jeg kan godt lide de der ting, altså sådan, du ved, de der, at teksten, at man hører teksten, og så kan det være, du ved, næste gang man hører den, så finder man noget nyt i teksten, og sådan har jeg det også selv, når jeg hører andres musik, og sådan, jeg elsker det der med at høre en sang flere gange, og jo flere gange du hører den, jo mere sådan, jo flere lag er der i musikken, eller sådan. Så jeg tror bare sådan, at det er ret, jeg synes bare det er spændende det der med at have bars, eller du ved, metaforer, eller du ved, sjove vendinger, eller sådan. Jeg synes bare det er fedt med sådan nogle ting, hvor sådan, der er lidt lige et lag ekstra, eller sådan. Hvad tror du egentlig, du har lavet, hvis du ikke har lavet musik? Eller, du havde nok stadig lavet musik. Det er et godt spørgsmål. Men sådan, hvad tror du? Det er et godt spørgsmål, men jeg tror 100% jeg vil lave noget kreativt på en eller anden måde. Ja. Altså, da jeg var lille, ville jeg gerne male og sådan noget. Der lavede meget sådan graffiti også, men også bare tegnet og malet og sådan noget. Gør du stadig det? Ja, en gang, men jeg har lige begyndt lidt på det igen, faktisk. Sindssygt. Jeg har købt sådan et hæfte-agtigt, hvor jeg tegner i og sådan noget. Ja. Det er sgu meget. Er det sådan skabeloner, der i forvejen er der, og så laver du bare farve? Nej, ikke det der. Eller er det bare sådan helt hæfte? Frit fra mit hoved. Okay, sindssygt. Ja, også bare sådan generelt, for eksempel, og så kombinerer det med at være i studiet, for eksempel. Så er jeg i studiet, så er min producer og laver et beat, så tegner jeg lidt, eller så sådan nogle ting. Det, du ved ikke, jeg kan godt lide at have holdt min hjerne lidt beskæftiget med et eller andet kreativt. Ja. Sygt. Så det kan være, jeg måske vil jeg være kunstmaler eller et eller andet i dag, hvis det ikke det kunne godt være sindssygt. Jeg ved det ikke, det kan også være, at jeg må gå en helt anden vej. Du kan jo gøre det på siden. Jeg tror stadig, du kan være rapper og kunstner. Det tror jeg også 100%, men du ved, jeg ved det ikke sådan, det var bare en tanke. Måske havde været det, det ved jeg ikke. Vil du egentlig gerne blive kaldt rapper? Det er ikke sådan, jeg har ikke noget imod det. Jeg tror, for et par år siden var jeg mere sådan, jeg er ikke rapper, jeg er meget mere end det. Det kan jeg godt huske, du var. Jeg er meget mere end det, eller du ved, jeg er bare artist, og jeg laver alt muligt forskelligt, men altså, det er også fair nok, folk kalder mig rapper. Nu har jeg også rappet rimelig meget, kan man sige. Altså mange af mine sange, de indeholder rap, så hvis man vil kalde mig rapper, så det er fint. Jeg ved ikke, om jeg selv vil kalde mig rapper, men jo, det er nok. Du ved, det er jeg jo nok. Vores sidste gæst, han stillede et spørgsmål, som du skal svare på. Ja. Og det er, hvad er styrkerne og svagheder i din kreative proces? Ja, okay. Ja, jeg føler, altså hvis vi snakker om en kreativ proces, altså den, når jeg laver sange, ikke? Ja, jeg tror, det er sådan, altså, jeg arbejder på den måde, at nu laver jeg save, for jeg også er sådan lidt en værkartist, eller jeg kan godt lide at lave længere værker og sådan noget, ikke? Og jeg tror, at en af mine styrker er, at jeg laver virkelig, virkelig mange sange. Altså sådan der, jeg laver virkelig, virkelig mange sange, ikke? Altså sådan, laver du virkelig mange sange? Ja, min producer, han sendte mig en video i går, hvor vi skal til at korte lidt ned på alle de demoer, vi har lavet, og sådan, du ved, og sådan finde ud af, hvad der er det gode og sådan noget, ikke? Og så sendte han mig bare en video af, sådan, at jeg ved ikke, der lå sådan noget 89 demoer eller sådan noget, bare med Robert Jen, ikke? Og sådan, jeg tror, at det er både en fordel og en ulempe, det der med at lave mange sange, også bare fordi, at det er jo fedt, det er jo sindssygt fedt at have meget at vælge fra. Yeah. Man skal for eksempel vælge sange ud til et projekt, eller hvad skal være den næste single, eller sådan nogle ting. Men på den anden side,
så er det også sådan lidt en hovedpine, du ved, at sidde i og sådan, at have så meget musik, og man ved bare ikke sådan, hvad der er det gode. Der er jo også nogen, der bruger en måned på en sang. Og så, når de er færdige, så lukker de den, og så udgiver de den sang. Og så, når den er ude, så laver de en ny sang, og så kører de sådan, ikke? Men for mig, der handler det meget om sådan at lave en masse skitser og en masse sådan demo-ting. Og så gå og høre dem i mine ører og spille dem for mine venner, eller sådan, spille dem for mine forældre, eller sådan, og så høre, hvad folk ligesom, hvad der rammer folk, og sådan, du ved. Ja. Det er meget min ting. Men det er jo altså på den anden side er det også bare sådan, det er virkelig en hovedpine. Ja. Sådan der er så meget, man skal jo lytte igennem, og der er sådan, det er svært at vælge. Altså sådan, det er også, fordi jeg laver jo ikke en sang, hvis jeg føler, at den er dårlig. Ja. Altså sådan, så jeg føler jo det meste af det, jeg laver, er sådan rimelig godt, eller sådan, du ved. Men hvad er det bedste, og sådan, det er altid svært at vælge ud. Så jeg tror, at det er sådan nogle af styrkerne og svaghederne ved min kreative proces, eller sådan ved min musiske, ja. Altså nu når du har lavet så mange sange, jeg ved godt, du lige har droppet, men dropper du så noget igen her snart? Ja, det gør jeg. Jeg arbejder på et album. Ja, sindssygt. Ikke noget, jeg ved, hvornår det vil komme ud, eller noget sådan der, men jeg sidder sådan og laver nogle ting, og jeg vil gerne have, at sådan, altså jeg laver hele tiden musik jo, så jeg laver hele tiden nye sange og sådan, men jeg vil bare gerne have, at det næste projekt, der kommer, det er sådan, jeg tror altid, man vil have det. Jeg tror altid, man vil have det lidt sådan, at sådan, man vil gerne have, at det næste, det bliver det helt syge, du ved, ikke? Men jeg har det virkelig sådan den her gang. Nu føler jeg, har udgivet en del musik, og sådan, har udgivet et album, og 3 EP'er, og du ved. Så ja, jeg føler også, du har været der nu, og så har du også lige været på en del musik, så jeg vil gerne også sådan, tage min tid og sådan, finde ud af virkelig, hvad der skal være det bedste. Ja, men så kommer der en masse singler hen over sommeren. Sindssygt. Ja. Du har også en Tinderbox. Ja, jeg har også en Tinderbox, som jeg glæder mig, en Tinderbox performance, som jeg glæder mig rigtig meget til. Og ellers bare nogle mindre festivaler og sådan noget, jeg glæder mig rigtig meget til. Ja. Ja. Og Store Vega også, og Vauxhall. Store Vega, ja. Har jeg lige annonceret. September. Ej, det skal nok blive fedt i hvert fald. Du har virkelig grindet her på det sidste, og du har smidt en masse. Tak, mand. Så det er sindssygt at følge med i. Jeg prøver, mand. Det er fedt. Har du så et spørgsmål til den næste gæst? Jeg ved ikke, hvem det bliver jo. Den næste gæst. Nej, du ved ikke, hvem det bliver. Så er mit spørgsmål, hvad elsker du allermest ved det, du laver? Okay. Altså, hvad er det, du elsker allermest? Og hvad er det, du hader allermest ved det, du laver? Okay. Ja. Er det et spørgsmål, du selv vil svare på også? Skal jeg det? Lad os høre, hvad elsker du allermest ved det, du laver? Hvad hader du? Jamen, det sagde jeg jo lidt tidligere, føler jeg, med at jeg elsker virkelig at lave sange. Og det er også derfor, jeg laver så mange sange, fordi at jeg elsker at være i studiet. Sådan, det er min yndlingsting, tror jeg. Det er bare at sidde og lave nye sange. Hvad hader du så? Det, jeg hader allermest, det er... jeg vil lige være sige at spille live, men jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det, når det kommer til stykket. Jeg kan godt lide, du hader processen hele vejen, eller tanken hele vejen op til, at du skal spille? Ved du, hvad jeg hader? Jeg hader at øve. Okay. Jeg hader virkelig at øve, men man bliver nødt til det. Så du ved, det er noget, jeg skal igennem jo, men det er virkelig kedeligt. Altså sådan at bare øve de samme sange, man har spillet mange gange og sådan noget. Ja, 100. Selvfølgelig er det så fedt, når man kommer ud og sådan og gør det, du ved, live eller sådan. Men det er en af de ting, jeg virkelig ikke synes er særlig sjovt. Det er bare at sidde i et øvelokale eller stå i et øvelokale og rap med band-agtigt. Det er virkelig kedeligt. Jeg håber, du er ude hen over sommeren i hvert fald, for du har en masse jobs. Så ja, det håber jeg. Nå, sindssygt fedt. Tak for det. Ja, vi skulle bare lige ud. Ja, sindssygt.